Lad os alle bede. Herre Jesus, vi takker dig for, at himlen åbnedes over dig, da du bad, og Johannes døbte dig. Og nu takker vi dig for, at det er ikke sket for sidste gang. Nu beder vi om, at vi netop må gøre erfaring af, at du levende gør dit ord for vores hjerter, så det bliver himmel på ny. Himmel i os ved din hellige ånd. Vi beder i dit navn. Amen. Vi skal høre det hellige evangelium, som skrives i Johannes evangeliet. Og det er kapitel 1, vers 19-28. Dette er Johannes' vidnesbyrd, da jøderne fra Jerusalem sendte præster og levitter ud til ham for at spørge, hvem er du? Da bekendte han og benægtede ikke. Han bekendte, jeg er ikke Kristus. Hvad du da, spurgte de ham, er du Elias? Det er jeg ikke, svarede han. Er du profeten? Nej, sagde han. Så sagde de til ham, hvem er du da? Vi skal have svar til dem, der har sendt os. Hvad siger du om dig selv? Han svarede, jeg er en, der råber i ørkenen. Jævn Herrens vej, som profeten Esajas har sagt. De var udsendt af farisæerne, og de spurgte ham, hvorfor døber du så, når du hverken er Kristus, eller Elias, eller profeten? Johannes svarede dem, jeg døber med vand. Midt i blandt jer står en, som I ikke kender. Han, som kommer efter mig, og hans skorem er jeg ikke værdig til at løse. Dette skete i Betania på den anden side af Jordan, hvor Johannes døbte. Amen. Man kan jo ikke beskæftige sig med Johannes, uden at tænke. Tænk, om vi kunne få Johannes-kristendommen alle sammen. Johannes-kristendommen. Det er jo en kristendom, hvor Jesus betyder alt. Den kristendom, den er der ikke så meget af i dag, selv blandt kristne. Hvor vi er meget optaget af os selv. Det vi skal være, det vi skal gøre, hvordan vi skal have det. Det er ligesom at få lov til at slippe sig selv og vende sig imod Jesus. Og få lov til at opleve, at i ham bor hele guddomsfylden lemlig. Bliver du klar over det, så sker der det, at du kommer ind i en anden bevidsthed, nemlig i den fylde har vi del. Det er det, der præger hans kristendom. Han er fyldt af Jesus. Så optaget, så indfanget af ham. Det mærkelige og forunderlige er, at det giver hans prædiken en helt særlig karakter. Selv farisæerne, som jo tog afstand fra ham, de fleste i hvert fald, de undrede sig over ham. Så de sender en undersøgelseskommission afsted for at finde ud af, hvad er det egentlig med ham? Hvem er han egentlig, denne mand? Her mener jeg, at Johannes møder en stor fristelse. Jeg synes, vi kan høre noget af det i teksten. Fordi han i den grad understreger, hvad han ikke er, og gør det helt klart. Det, som I tænker, jeg er, det er jeg ikke. Og de tænker faktisk, at han er noget helt usædvanligt. Også dem, der kommer ud for at høre ham. Det, jeg tænker på med den sataniske fristelse, det er, at han kunne jo godt ligesom lad dem blive i den
overbevisning, at jeg er nu noget enestående. Men der gør han klart, der er en, hvis gorem jeg ikke er værdig at løse. Og her tror jeg, at vi står over for noget, der er helt afgørende til forståelse af det, jeg vil kalde Johanneskristendommen. Og der tænker jeg på, at der er ligesom to sider. Jeg husker en mand fra Emdrup Sogn, hvor jeg begyndte som præst. Og så sagde han, der er noget, der betyder så meget for mig, det er denne sætning. Jeg er dig ikke værd. Men jeg kan ikke være dig foruden. Jeg har aldrig kunnet glemme det vidnesbyrd. Du vil sige, det er jo en bøn, som bedes i forbindelse med nadveren. Jeg er der ikke værd, men jeg kan ikke være dig foruden. Jeg skal sige noget, som jeg synes præger mange kristne i dag. Så er det. Jeg kan ikke være dig foruden. Jeg kan også tage de ord frem, som vi finder i Johannes evangelie kapitel 3, vers 30, hvor Johannes siger, han bør vokse, eller han bør blive større. Jeg blive mindre. Her har vi noget ved mange kristne. Så sandt de er kristne, så ønsker de, at Jesus skal blive større. Det er jo noget af det, der kendetegner en kristen, at når man først har mødt ham, så ønsker man så inderligt, åh Jesus, du må blive større. Men man tænker ikke på, at der er en sammenhæng mellem det, og så det andet led, jeg skal blive mindre, jeg skal forringes. Som jeg nævnte i det første, jeg kan ikke være dig foruden. Ja, der er mange kristne, ja dybest set alle, der er med her. Men de er ikke med i, jeg er dig ikke værd. Der har jo været perioder i kirkens historie, hvor boden har været meget stærkt fremherskende. Det er den bod, hvor jeg bekender, at jeg er der ikke værd. Jeg er ikke værdig til at løse din skoring. Der har vi så let ved, og i hvert fald mange kristne har så let ved at sige, det er alt for mørkt. Det var underligt dengang, de så sådan på det. Men det mærkelige er, at der er mange vidnesbyrd om, at mange af dem, dengang, de havde et andet forhold til Jesus, end mange har i dag. I dag er man så optaget af at bekræfte sig selv. Det har man sådan i det ydre, at bekræfte Guds nærvær i det, han slår ned og hjælper mig og velsigner mig i dette menneskeliv. Det er man så optaget af i dag. Og det er ikke forkert at takke for det. Det bliver der i virkeligheden ikke takket tilstrækkeligt for. Men denne vægtlægning her, i modsætning til at stå der, hvor jeg ikke skal bekræftes i andet, end jeg ikke værd til at løse din skorrem. Jesus, jeg er dig ikke værd. Det er min virkelighed. Sådan var Johannes. Han var ham ikke værd.
Det er hemmeligheden ved, at han siger, at det største for mig er at høre Jesu røst. Jeg føler mig og oplever mig, siger han, som brudgommens ven. Og så hører jeg hans røst. Og så ser jeg mennesker komme hen til Jesus. Og så siger han, mit led er fuldkommen. Jeg er så lykkelig over, at Jesus bliver ophøjet og elsket af mennesker. For det gør han jo også af mig. Jesus er alt for mig. Det er det forunderlige. Og hvordan, og hvad hænger nøje sammen med det? Det gør Johannes evangelie kapitel 1, vers 29. Se, der er Guds lam. Han så Jesus som Guds lam. Og det er jo mærkeligt, at når du ser Jesus som Guds offerlam, så kan du ikke lade være med at spørge, var prisen virkelig så høj, for at jeg skulle blive frelst? Du står der med en underlig følelse, for du ved, at svaret det er ja. Og i det lys, der siger du, det er altså sådan med mig, at jeg ikke er værdig at løse hans gode. For han er Gud. Gud i sin vælde og kærlighed. At det er ham, der bøjer sig ned til mig, for at frelse mig og løfte mig uværdig op af fortabelsens grav og frelse min sjæl. Men sådan er Jesus. Han er Guds lam. Jeg ser min ringhed i mødet med ham. Men det at se min ringhed og se hans kærlighed til mig ind i den, det giver et andet forhold til Jesus. Det er jo det, der gør Jesus uundværlig for dig. Du elsker ham. Du er bundet til ham. Han er dit alt. Det er Jesus sangen i dit hjerte, som er dit livs lykke. Det er der, du har den fuldkomne glæde. Det taler Johannes om. Så kan det godt være, at du vil sige til mig, ja, du glemmer vist, hvad vi hørte sidste søndag, at han inde i fængslet, der er han alligevel derude, hvor han sender bud ved sine disciple for at spørge Jesus, hvem han er, om vi skal vente en anden. Hvad er det der, vi møder? Er det den store troshelt? Ja, er det det. Vi møder i hvert fald en, der sender bud til Jesus i sin nød. Men han skjuler heller ikke, hvor han er. Hvor er han? Han er derude, hvor man føler, at nu min kristendom bristede. Jeg, der prædikede for andre,
Skal jeg virkelig selv gå fortabt? Så er der én ting, han må vide. Det er, hvem Jesus er. Og der vil jeg sige til dig, du der har det sådan, send nu ikke bud til mig. Send bud til ham. Sæt nu ikke din forventning til noget menneske og nogen menneskes forklaring. Men send bud til Jesus. Og se det, som det er. Og så er det jo det forunderlige, at der får Johannes en oplevelse og erfaring, som måske er den mest forunderlige. Og det er der, hvor jeg kan opleve, at det brister for mig helt ind i det åndelige. Og så rækker Jesus mig en ting. Evangeliet for dem, der er helt fattige. Der er intet her. Dem er der noget for. Der fører han Johannes tilbage. Johannes, se nu Guds lam. Kunne ikke lade være med at tænke på, at han havde stået der og sagt, som står i ny oversættelse, se, der er Guds lam, og peget på Guds lam. Nu er det som om inde i fængslet, at der vil Gud give ham den erkendelse, Johannes, Guds lam, det her. Johannes, du skal ikke op i himlen for at hente Kristus ned. Johannes, du skal ikke ned i afgrunden for at hente ham op. Guds lam er her. Det er den største trøst, man kan få. Også ind mod døden. Det er underligt, når man sådan også får lov til også at følge nogle mennesker det sidste stykke ind mod døden. Der er der jo kun et, man kan give og sige. En, man kan pege på. Det er ham, der er offerlammet. Han er her. Med hele nådens, syndsforladelsens, blodets fylde og kraft. Han er her, Johannes. Der er ikke lang tid til, at han skal miste livet her. Men Jesus rækker ham i evangeliet, det liv, der aldrig kan dø. Opstandelseslivet. Frelseslivet. Som ikke bare ligesom er noget formelt, en ramme. Men det er ham selv. Det er fylden i ham. Det er jo det, der er evigheden. Fylden i Kristus, som gennemtrænger os i en sådan grad, at Johannes kan i første brev, kapitel 3, vers 2, tale om, at vi forvandles, for vi ser ham, som han er, nemlig som Guds offerlam. Den erkendelse, oplevelse, erfaring, er det egentlig himlen. Hvor vi skal stå om ham og bære ham på Israels lovsange. Jeg altid elsker det udtryk derfra, salme 22, at han troner på Israels lovsange. Og der er en sang,
som er højdepunktet her. Det er om det lam, der blev slagtet, og med sit blod har købt os til Gud, og frelst os helt og holdent. Også der, hvor vi er så fattige, så vi må sende bud til Jesus og sige, nu er det bristet for mig. Han kommer, for jeg ved det, i sit ord. Har du ikke erfaret det gang på gang, at når det var mest mørkt for dig, så kom han ind og rakte dig et ord? Ja, siger du, jeg læste dig selv. Ja, ja, du kan læse mange ord selv. Men hvis han ikke levende gør det ved sin ånd, og det er det, jeg tænker på, han rækker det levende gjort ved sin ånd og løfter dig. Og der kommer du ind i den verden, hvor det er Jesus alene. Og hvor du får lov til at glemme alt, undtagen ham. Glemme alt, undtagen ham. Jeg ved ikke, hvordan du har det som ældre. Men jeg er det i hvert fald sådan, at indimellem, så tænker jeg, at du husker ikke, som du gør før. Og det er sandt. Jeg gør det altså ikke. Og så tænker du også, hvor ender det? Ja. Det er der nogle eksempler på, at det kan ende ret alvorligt. Og det kan også gå sådan med mig, tænker jeg. Men så tænker jeg, må det så også ender sådan, at du til sidst ikke kan huske Jesus mere. Ja. Jeg synes, der er mange eksempler på, at selv meget senile mennesker, der er kristne, der er der noget, der lever i dem. Jeg tror også, at nogle af jer har oplevet det med nogle af jeres pårørende, der har været inde i det. Sang i, og pludselig, der sang de med. De hørte noget, og dybt inde i dem. Og det er en rig oplevelse at få lov at opleve det. Men hvis man nu kommer helt derud, hvor man heller ikke kan det. Ja. Så er der jo bare frelseren tilbage. Så er han der. Der frelser helt. Og fuldt. Fuldstændigt. Og før du ved det, så er det himmel. Det er jo det forunderlige. Sådan er det. Så rigtigt er det. Så forunderligt er det at være et Guds barn. Prøv om du kan bevare det i sindet. Se ham for dig og blive et med ham. Der sagde det, jeg er ikke værdig til at løse skoren. Se ham som den, der peger på Jesus som Guds lam. Som oplever, at folk går fra ham over til Jesus. Men glæder sig, har den fuldkomne glæde. Se ham som den, der bliver mindre. Og til sidst, så lille i et fængsel. Så Jesus må række ham evangeliet. Og han får en ny oplevelse af, at det er Guds kraft til frelse for den fattige. Og så ser vi fremad, hvor vi skal møde ham i de evige boliger. Lad os bede.
Lov og pris og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du, som har været, er og altid bliver. En sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Evige forunderlige Gud. Vi priser og tilbeder dig, fordi du er frelsens Gud. Evigt tak og lov for, at det største offer, som tænkes kan, din enbårne søn, ikke var for stort for dig. Og nu beder vi om ved din hellige ånd, at du må gøre det levende for os i den højtid, der stunder til. Bed om, at vi må få lov til at blive stille for dig og modtage livets ord. Takker dig for, at vi også får lov at bede for vores venner i Bansko, også i den lille nye menighed. Bed dig om, at du vil give mit kor den anden yngre præst alt, hvad de behøver, og vi beder også for Behanu, hans kone Behane, og kunne se, og vennerne i Konso. Tak, Herre, at vi får lov at lægge dem i dine stærke og mægtige og nådefulde hænder og arme. Og vi beder om, Herre Jesus, at du vil komme og være nær hos de forfulgte kristne, også i denne højtid. Herre, ræk dem evangeliet, også dem, der er i fængsel, dem, der er under tortur. Bed om, at de må få styrke og kraft til ikke at fornægte dig. Vi beder for vores missionærer. Herre, vil du give dem din hellige ånd, og vil du kalde nye ind i tjenesten for dig. Herre, lad dit rige komme. Vi beder for vort land, for vores øvrighed, om lydighed imod dig og dine bud. Vi beder for vores dronning, Margrethe den anden, prins Henrik og hele den kongelige slægt. Tak, at vi må bede for dit ejendomsfolk Israel. Tak, at vi må bede om fred på jorden, også når vi tænker på Mellemøsten, Ukraine. Herre, vi beder om det. Kom du, og grib du ind. Tak, at vi må være dem, der lytter efter lyden af dine trin. Og tak for det forunderlige, at ordet er et nådemiddel, hvor du kommer til os. Herre Jesus, vi beder også om, at du vil komme snart. Herre, det er vores bøn til dig. Og så takker vi dig, at de er dine venner, som ikke får lov at opleve det. De får opleve, at du kommer alligevel og bærer barnet hjem til dig på armen, frelst af noget. Priset og lovet være du, nu og i al evighed. Amen. Lad os med apostlen tilønske hverandre. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed, og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.